Bleeder er en dansk film fra 1999, som er skrevet og instrueret af Nicolas Winding Refn. I filmen ses Mads Mikkelsen, Kim Bodnia, Liv Corfixen, Rikke Louise Andersson, Zlatko Buric og Levino Jensen. Det meste af filmen er optaget på Nørrebro, og her er den første lokation stationen. Og den næste, hvor man ser Rikke Louise Andersson komme gående, er nede i Griffenfeldsgade. I filmen følger vi en lille gruppe venner, der hyppigt mødes for at se filmen på video. Harmonien går dog i stykker, da Leo, spillet af Kim Bodnia, tæver sin gravide kæreste, spillet af Rikke Louise Andersson, og hendes bror Levino Jensen beslutter sig for at straffe ham. Lokationen her er filmet i Møllegade på Nørrebro, og der kan man også kende stedet. Graffitien på væggen er dog ikke eksisterende længere, men her hvor de kommer gående, kan man også kende vejen. Og også det samme her, hvor de går forbi døren og vinduet og den lille port. Her på Nørrebrogade er stedet, hvor Liv Corfixen, hun arbejder i filmen. Og det er også her, hvor Mads Mikkelsen stopper op og kigger på hende inde i butikken. Og her fik jeg lov til at filme af det meget søde personale, og der kan man også kende døren i baggrunden. Vores næste lokation fra filmen er heroppe på Jagtvej, og det er hvor Lea, Liv Corfixen, hun står og venter på bussen, og så kommer Mads Mikkelsen, som spiller Lenny i filmen, forbi. Jeg brugte en del tid på at finde den her lokation, og selvom bygningerne har fået nogle andre farver siden dengang filmen blev optaget, er stedet til at kende. Og også sjovt, at der stadig er busstopsted nøjagtigt samme sted. Her følger han efter hende inde på Assistentkirkegården, og der kan man kende søjlerne i baggrunden og det lille hvide hus, de går forbi. Og så snakker de mest om video. Det er sjovt, at Mads Mikkelsen har en fuldstændig anderledes rolle end den, der var skrevet til ham i filmen Pusher, som er samme instruktør. Man fornemmer godt, at den her film er meget inspireret af genren, som blandt andet Quentin Tarantino han bruger. Her på Esrumgade er lokationen, hvor videokiosken den lå i filmen. Stedet har ændret sig ret meget siden dengang. Jeg kan godt huske, at der var det store skilt ude foran her, og at der var videokiosk på stedet. I filmen er der flere fantastiske dialoger, blandt andet her mellem Mads Mikkelsen og Kim Bodnia. Igen meget inspireret af Quentin Tarantino-filmen Pulp Fiction. Her fortæller Lenny Leo, at han har mødt en pige, og han har inviteret hende ud. Og det har han her ved Grand Teatret i Indre By. Stedet ligner rigtig meget sig selv fra den gang.
Her kan man kende søjlerne og den dør, der er i baggrunden. Han vælger at gå sin vej i stedet for at møde Lea. Den næste lokation er Harry's Place på Nørrebro, som er en pølsevogn fra 1965, og der er også optaget scener fra filmen her. Der var ret mange gæster i pølsevognen, da jeg var forbi, så jeg har ikke filmet så meget inden fra den. Men jeg kan bekræfte, at den ligner sig selv stadigvæk. Det var også scenen, hvor Louis og Leo var kommet på kant af hinanden. Og her stikker Louis Leo med en sprøjte fra en narkoman, fordi han har tævet hans søster. Det er en film med ret mange barske scener, så det skal man bare lige vide, inden man sætter den på derhjemme. Næste lokation er her i Titangade, og det er scenen, hvor Leo han opsøger Louis. Bleeder blev en voldsom oplevelse for flere af skuespillerne, hvor nogle af dem fik psykiske og fysiske men efter optagelserne. Specielt scenerne, hvor Kim Bodnia, han skal tæve sin kæreste, havde været hårdt for skuespilleren. Det her er en virkelig sindssyg scene fra filmen af, og en virkelig god en, hvis du spørger mig. Men jeg kan også godt se, at det er ekstremt voldeligt, det der foregår her. Scenen, hvor Lenny, spillet af Mads Mikkelsen, og Kicho, spillet af Slatko Buric, de besøger Leos grav, er optaget her ved Bispebjerg Torv. Lenny ved ikke helt, om han har lyst til at komme ind og besøge Leos grav, og stedet ligner fuldstændig sig selv fra filmen af. Man kan kende kuplen over i højre side, men også Grundtvigskirken helt fremme. Jeg har prøvet at finde de rigtige vinkler for filmen, blandt andet her, hvor Slatko Buric han står. Der kan man kende bygningerne i baggrunden. Her er vi tilbage ved videokiosken fra tidligere af, og der sidder de foran ruden her. Den her lokation ville slet ikke være til at kende, hvis ikke jeg vidste, at det her var stedet, at filmen var blevet optaget. Her er det meget tydeligt, at lejlighederne bag skuespillerne ligner sig selv fra filmen af. Og selvom Lenny han prøver at flygte fra livets ubehagelige ting, ender han dog med sidste filmen at besøge Leos grav.